Ikke bro. Altså igen. Hunger Games nummer 2. Og vi har valgt den samme dag, fordi han vil have revanche. Jamen. Så nu kører vi. Ja. Så kører vi. Jeg kan huske det her sted. Der er bare en masse kister. Shit. Nu ser jeg tjekke. Ej, hvorfor kigger de alle sammen op? Jeg kigger op, okay? Så nu skal I kigge væk. Hvad tager du? Og jeg giver mig bare lige så stille og venter på, at de kommer til far her. Og jeg slagter ham. Jeg skal lige holde øje, så lige Og jeg får pentakill, som man siger. Pentakill? Hvad fanden, jeg spiller ikke LOL. Ej. Men det var det sjovt nok, jeg fik Diamonds skov. Gjorde du det? Ej, hvad er det? Kasper. Diamonds skov. Hvad er det? Hvad for noget? Det kan sige, det. Det ved jeg sgu ikke. Hvad er det? Det er nok fordi, du stiger level eller sådan noget. Hvad så er det? Nej, der er 2 mere. Mange af de 2. Det er den så. Og så vil du have en Diamonds bag. Mikkel? Så siger jeg, det er så badass. Så badass. Go for it. Jeg ved, hvordan man gør. Det her, det er min mening. Så tager du dem bare fra mig, eller hvad? Ja, du ved ikke, hvor man siger. Jo, jeg ved godt. Jeg har fået den der. Iron ingot. Oj. Det gør jeg ikke. Det var det bare godt, det der. Ja? Det var det. Det var godt. Hvad Fuld siger du? diamond. Fuld diamond. Fuld diamond? Diamond. Nej, du turber. Det er også sødt. Så kaster jeg det ikke på dig, hvis det viser dig 1 på 3 sekunder. 1, 2, 3. Så skal jeg det. Ja. Okay. Hvordan kan du med tømme? Det var mig, der gjorde det. Så var det sådan en mus. Diamond spade, mand. Kom med me. Kom, lad os lede efter dem. Der er ingen her. Jeg kan se nogen, Jeg så lige navn. Det er også 2 og 1 person, der bare camper hernede et sted. Seriøst? Ja. Kan vi ikke lade ham fælde dig først? For ni er. Afvis. Vente. Jeg kan også få en diamantspade. OP. Nu skal jeg bare lige finde en vej op her. Måske. Prøv at tænke så, hvis jeg ikke kan komme op igen, så kan jeg ikke lige nå at komme tilbage, så er det skam. Ej, det sker der ikke noget. Jeg bare blive der og der. Jeg går bare lige an. Du er også bare drone. Nu prøver jeg at følge vejen. Hvor er det så politik? Jeg tror, vi har rimelig af tid, så... Ja, drenge. Det bliver et spændende match. Nej, fordi Mikkel han er en hacker. De hacker sgu da ikke. Jeg kan ikke lige finde på nogen skyld, så den brugte jeg. Jeg er en erfaren Minecraft-spiller. Du er en, der sidder på YouTube 24/7. Ja. Du ser på YouTube 24/7. Ah, That ain't making you a pro Minecraft player. jeg er da bygget et stadion helt på sød. Hvor er du bin? Skal vi vise den Timo? Lav et billede på mig. Det er Andreas Low G Designs. Ja, og det er plus, hvad skal vi sige? Det var vist mig, der byggede det, var. Du vil bare bo inde i det. 16. Plus 16? Nej, det ved jeg ikke.
Det ved jeg ikke, hvornår man er til på. Ej. Hun nu ikke også. De små børn. Ej. Yes. Det er lidt. Jeg ikke. Ja. Det er træls, du er bedre i gear end mig. Hvor er du hen? Men jeg tjekker lige alle kiste. Vi skal gå over til træet igen. Lad os lige tjekke sådan. Der er kun gået 5 minutter. Så er det også sidste gang. Ja. Sidste gang. Har du pile? Ja. Fuck. Nå, men jeg har bare æg. Det er med dig, man skal. Jeg skal mene, der er nogen, der har sagt, at der er en kiste herovre. Hvorfor har jeg aldrig nogensinde gået hen? Hvor Og været der er ved spindevæv. Ja. Der går jeg altid fra. Jeg har aldrig tænkt på det. Det lutter. Det lutter. Kom nu. Jeg sagde, den skyder du allerede for mig. Nej, det er ikke det. Tja. Hvad har du gjort? Jeg kan ikke gøre noget. Hvor nice. Hvad kan jeg lave? Kom nu, man. Tiden er ved at gå ud. Tiden er ved at gå ud. Og det er fight mellem Andreas og Mikkel en gang til. Jamen, jeg har ikke noget gear. Kan Andreas slå Mikkel? Jeg har jo ikke noget gear. Dårlig undskyldning, siger kommentaren til Andreas. Kommentaren til den. So you have been promoted to commentary, eller hvad? Kom så. Okay. Den kommer til at gå i morgen, den der. Så vil du nu. Okay, er du klar? Ja. Jeg skal lige tjekke tiden først. Okay, 7 minutter sammen. 3, 2, 1, nu. Nej! Out of here. Nej, din chicken. Så går jeg bare. Du skal da have en kylling, man. Jeg ved godt, du venter bare på at komme. Ui, Det er der, jeg skal. Ja, nu er man flyttet, ellers er det tomt. Super. Pro hits. Nej. Ja. GG. Nå, ja, jeg skulle have taget sværet frem før. Nå, lige meget. Jeg tror, at Andreas vandt, så var så lidt indtil videre. Bare ind på et OP. Nej, vel. Cheater. Nå, Andreas han slog så. Så han tabte den så den her omgang. Det gjorde jeg også før, men okay. What the fuck? Da du kom tæt på, der slog du mig bare en gang. Men ja, vi ses. Andreas snod og vandt. Vi ses i næste afsnit.